Hej alle sammen. I dag skal vi lave et chatprogram, som du kan bruge sammen med dig og dine venner. Og ja, du kan selvfølgelig lave alt muligt tilsvarende, eller ikke tilsvarende, men du kan lave alt muligt tilbehør til, som splash screen og fade in, fade out effekter og ting og sager, og dem kommer vi til i de andre videoer. Men nu skal vi lave chatprogrammet, og alt dets tilbehør og så videre, så videre, så videre. Så start med at lave den størrelse du gerne vil have, når det starter op. Og lige kalde det navn du gerne vil. Jeg kalder bare mit chat. Okay. Det næste, selve chatprogrammet, det er ikke noget vi laver fra bunden af. Det vil tage alt for lang tid. Så der er noget der hedder C4F Vista P2P Toolkit, som er et firma som har lavet de her ting. Og dem skal jeg nok vise hvordan man får ind på din Microsoft Visual Basic 208 Express Edition. Det fungerer ikke på 210 udgaven, skulle jeg lige sige, så det skal være 208. Nå, du skal starte med at lave en Network Manager. Network Manager er det startpunkt, hvor man starter og lige skal connecte sig til nettet og deres server, før man kan chatte med sine venner. Og så skal vi have noget, hvor vi kan køre fra Network Manager til chat og videre til billede og så videre, så videre. Så til det, der skal vi bruge en menustrip. Lav en menustrip, og så sige, kald den åben. Eller hvad du nu har lyst til. Og så kan du sige, så tager vi lige alle de ting, der er her. Network Manager. Så er der chat. Og der er Media Manager. Og der er File Manager vi skal lave. Og så er der Picture Manager. Godt. Få den her til at fylde det hele. Og som du kan se nu, så hver gang at man kan ikke trykke på de knapper endnu, det kommer vi til. Men når man gør det større, så følger det ikke ligesom med, og det skal vi gøre nu. Det skal vi få det til nu. Så det du gør, det er, at du vælger Network Manager. Og så siger du Answer. Og så i stedet for bare at vælge de to der, så vælger du dem alle sammen. For så følger den med ned i alle hjørner. Sådan der. Og nu er det så, vi skal til at lave vores ting og så her. Så vi skal herned i bunden. Og så skal vi finde Chat Control. Den starter vi med. Forstør den. Få den ud i hjørnet. Og så siger du det samme som den anden. Ud i alle hjørner. Og så er der Picture Control. Op i hjørnet. Og ned. Og det gør du med alle dem vi har valgt. Og så har vi Picture. Okay, det du så skal gøre nu, det er at du skal få nu skal du finde Network Manager igen. Så vi sender lige alle dem her bagud. Indtil vi kommer til Network Manager. Så skal du trykke på den lille dims der. Og så skal du sige Audio Control. Det kommer helt af sig selv alt det her. Det skal du bare vælge dem der. Vi mangler en File Control. Og vi har 2 Picture Control. Det er lidt nederen. Delete. Kan man ikke det? Det er Picture Control, den sletter vi. Og så tager vi en File Control. Kommer herop i stedet for. Okay, nu skulle det vist være i orden. Og så finder du Network Manager igen.
du valgt alle sammen. Sådan der. Nu er alle sammen connected til hinanden, og nu skal vi få kodingen til at fungere. Så først skal du trykke på Network Manager. Og nu er det jo, at når man trykker på den knap, så skal man gerne have Network Manager frem, og de andre, de skal ligesom væk, så man ikke kan se dem. Så det du skriver, det er Network Manager 1 dot visible her lige med true. Og så siger du chat control 1 dot visible er lige med false. Picture control 1 dot visible er lige med false, og det gør du så med alle sammen. Og sidste. Sådan der. Og så markerer du hele lortet her. Og går herind. Og så tager du den næste chat. Så kan vi godt regne ud, at nu er det chat, der skal være true. Så vi siger Network Manager. False. Og chat control. True. Og når jeg har gjort alt det her med dem alle sammen, så kommer jeg tilbage. Godt, så er jeg færdig med alle sammen. Og nu er det så, vi skal til at afprøve vores ting. Så lad os prøve det. Det åbner op. Du kan forstørre det, så det fylder. Du kan skifte imellem dem, som du har lyst til. Men før du kan bruge det, så skal du lige logge ind. Username. Hvad har du lyst til at hedde derinde? Jeg har tænkt mig at hedde DK Visual Basic og kodeord. Det kan være lige meget, man skal ikke bruge det til en dyt. Bare kald hvad du har lyst til i de her to. Og nede i status, der står der, at du er disconnected. Det vil sige, at du er ikke logget på endnu, så der skal du trykke join. Og når du så har trykket join, så står der connecting. Og så venter du. Og inden at du har connectet dig helt, så kommer der et pop-up frem, hvor du skal give tilladelse til at logge på deres server, og det skal du bare sige fortsæt til. Og når du har gjort det, så vender du lige lidt tid mere, og så er du connected. Og så er det, at du kan bruge alle de her ting som chat. Hvis jeg nu for eksempel skriver hej og enter, så står der DK Visual Basic set hej og media send. Så kan du sende videoer og lyd, og så har vi så file. Der kan du sende forskellige filer, som den anden han kan modtage. Og Picture Manager, der kan du vælge et picture som billede, som du gerne vil have ind, og så ser det ud som, ja, det er jo helt fantastisk. Så ja, held og lykke, og husk at subscribe og thumb up og alt det der, indtil min næste video.